Når vi ser ind i fremtiden med dens løfter og udfordringer, står vi over for en helt ny verden. Vi oplever større og større forandringer i et hurtigere tempo end nogensinde før. Den digitale revolution har udløst en ny tidsalder i menneskehedens historie. Tænk over det. I dag har ejeren af en frugtbod i Mumbai adgang til mere information, end præsidenten for USA havde for bare 20 år siden. I løbet af bare én generation er vi gået fra næsten ingen adgang til information til at have muligheden for at få ubegrænset information. Af al ny udvikling vil fremskridt inden for sundhed være blandt de mest betydningsfulde. Vi ønsker alle at leve godt og længe, så sundt som muligt. Ny information og teknologi forklarer, hvordan vi ældes, og svaret ligger i vores gener. Da Human Genome Project blev afsluttet, var det som at åbne døren til et hemmeligt bibliotek. Et bibliotek, der indeholdt al viden om den menneskelige krop. For første gang i historien har vi fået adgang til viden om de genetiske koder, der gør os til den, vi er. Det sætter vores evner og potentiale i et helt nyt perspektiv. Prøv at huske tilbage på, hvad din mor plejede at sige. Du er, hvad du spiser. Det er sandt. Hvert valg, du foretager, har en positiv eller negativ indvirkning på, hvordan du ældes. Og den viden har vi først nu. En gruppe forskere fra LifeGen Technologies fører an i denne nye viden. Deres resultater blev for nyligt præsenteret på Discovery Channel i dokumentarprogrammet DNA, den næste bølge. LifeGens forskning ligger til grund for den største og eneste database, der kan dokumentere ændringen i vores genudtryk, når vi ældes. Ved hjælp af patenteret genchip-teknologi har LifeGen Technologies lokaliseret de grupper af gener, der er forbundet med ældning. De kan måle og bevise, hvordan de produkter, vi udvikler, påvirker vores ældningsproces. New Skin Enterprises blev stiftet i 1984 og er i dag førende inden for anti-aging-industrien på grund af denne videnskabelige dokumentation. I 2011 købte New Skin LifeGen og sikrede sig dermed muligheden for at være de første til at udvikle den nye generation af anti-aging-produkter. New Skin og LifeGen bruger deres teknologi og viden til at skabe nye produkter, der på genniveau har en positiv indflydelse på, hvordan vi ældes fra yderst til inderst. Alle produkter er baseret på naturlige ingredienser. New Skin fortsætter med at flytte grænserne for, hvad der er muligt. I oktober 2013 lancerer New Skin det første genetisk baseret vægtkontrolprogram nogensinde, og dermed løsningen på det hurtigst voksende sundhedsproblem i verden. I dag kender vi ikke rigtig konsekvenserne af den måde, vi lever på. Resultaterne er meget vanskelige at gennemskue. Vi har kun lige skrabet i overfladen af, hvad der er muligt. I fremtiden vil vi opleve, at de traditionelle anti-aging-produkter bliver overhalet af produkter tilpasset dit personlige behov i forhold til din egen genprofil. Den nye teknologi har potentialet til dramatisk at ændre, hvor vi er i dag. Den vil kunne ændre måden, vi lever på og skabe nye muligheder. Denne industri vil ændre sig lige foran os i et ekstremt hurtigt tempo. I dag er det en milliarddollarindustri, som snart vil vokse til det tidobbelte. Ikke på grund af de produkter, du kender i dag, men på grund af løsninger baseret på ny genetisk videnskab. New York Times har forudsagt, at den nye anti-aging-industri vil overhale selv store selskaber, vi kender i dag. New Skin fortsætter med at investere i forskning og udvikling af nye produkter, og er positioneret til fortsat at være førende inden for anti-aging-industrien. Der er en forretningsmulighed bag firmaet New Skin Enterprise. Et firma, som står for en ekstrem stor vækst de kommende år. Har du lysten og energien til at arbejde med et stærkt team af selvstændige forretningsbyggere, så har timingen aldrig været bedre.